Vi har om C-enheder, Sebastian og jeg, og der er altså et C-system, som er opbygget af 7 grundenheder. Længde, masse, tid, strømstyrke, temperatur, lysstyrke og stofmængde. Længdens enhed er meter, og tids det er sekund. Så er der et eksempel her, hvor en bil bevæger sig med en bestemt hastighed, og hvis den kører med en bestemt længde L, på et bestemt tidsinterval har den en hastighed. Og grundenhederne for L, det er jo meter, og det var for tid, det var i sekunder, så det er meter i sekundet, som er hastigheden for bilen. Så er der så et afledt skema, som har en masse størrelser, som er frekvens, kraft, tryk, arbejde, energi, varmemængde osv., som ikke er grundenheder, men kan udtrykkes via grundenheder. Og det forklarer Sebastian om i opgave 6 nu. Ja, altså for eksempel så i æren, der skulle vi finde ud af, altså n divideret med m i anden, det kunne give en afledt enhed. N det kan også beskrives, eller det er Newton, og det kan beskrives som kilogang masse divideret med s i anden. Så formen kommer til at se ud som kilogang masse divideret med s i anden, divideret med m i anden. Så m, det går ligesom, det ene m går ud med, det nederste m går ud med det første m. Så der kommer til at stå kilo divideret med m gange s i anden. Og det kan vi så se over på skemaet, at det er det samme som Pascal. Sammen med joule per sekund. Så joule det kan beskrives som kilo gange meter i anden, divideret med s i anden, divideret med s. Og det kan så forkortes ned til kilo gange m i anden, divideret med s i tredje, som er det samme som watt. Så ohm gange ampere. Det kan man så, ohm det kan beskrives som kilo gange m i anden, divideret med s i tredje gange a i anden, ganget med a. Og det kan så forkortes ned til kilo gange m i anden, divideret med s i tredje gange a, som er det samme som volt. Færdig.